Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skeptis. Jeg vil fat i en super smart sneakers, lavet den her flotte farve, det blå og det orange. Nem at komme i med elastiksnøre, og så er der en regulerbar velcro-rem. Skoen her er lavet tekstil, men den har altså membran, så den er vandtæt. Så er man ude at spille fodbold i vådt græs, eller lige om morgenen, når man tager afsted, så er man altså sikker på at have tørre fødder. Sålerne er et letvægtsmateriale, så selvom den ser så stor og kompakt ud, så er det altså for lukkes skyld, men også for at have en meget blød og stødeabsorberende sål at gå på. Der er memory foam såler indvendigt, så den også er blød indvendig. God fast halekappe og godt hold på foden. Husk, det er en god idé at imprænere med en imprænering til Gore-Tex sko, så man ikke ødelægger membranen i skoen. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.